Godmorgen. Rigtig hjertelig velkommen. Så bliver det 1. marts 2016. Og i år er der 34 børn, der starter i skole i dag. Har I glædet jer? Ja. Her på Ulstrup skole, så er det sådan, at hver morgen, der mødes vi i indskolingen og synger morgensang. Vi plejer at gøre det over i indskolingen, men der har vi heller ikke 70 forældre med. Så i dag var vi nødt til at gå herover i samlingssalen. Lige om lidt, så vil vores indskolingsklasser og anden årgang synge det sange for jer. Så vil jeg gerne have, at I lige laver lidt plads herovre, så at de her opsatte elever, de kan komme ud og komme i gang med deres undervisning. Og så vil vi bagefter følges ned i førskolelokalerne, nede, hvor I lige har været nede og afleveret jeres tasker. Rigtig hjertelig velkommen. Vi har glædet os mindst lige så meget som jer. Så vi håber, at vi får en rigtig god dag, og at vi får rigtig mange gode dage fremover. Velkommen til.